Velkommen til Ballonmand.dk's ballonskole. Nu skal vi lave en hund. Og en hund består af bobler. Man starter altid fra knuden af, når man laver ballondyr. Man tager med toppen af pegefinger og drejer den lange del af ballonen rundt. Når man har lavet en boble, skal man holde fast på den, ellers forsvinder den. Så hold fast på den med lillefingeren. Brug de andre fingre til at lave de næste bobler. Vi skal lave 3 bobler. En snude og 2 ører. Snuden lægges op langs med resten af ballonen. Så tager du fat i ørerne, trækker dem væk fra resten og drejer dem rundt om hinanden. 3 gange rundt. Så har vi lavet hovedet på en hund. Nu kommer halsen. Der skal være en lille boble og 2 forben. Så igen 3 bobler. Sådan. De er spændt sammen ligesom med ørerne. Så skal vi lave kroppen. Det skal være en lang boble og så 2 bagben, der er lige så lange som forbenene. Så igen har vi lavet 3 bobler, og vi har en lille stump tilbage. Så har vi lavet en hund. Man kan lave boblen på halen, men det gør man ikke ved at tage den i munden og suge. Det gør man ved at holde om den og puste. Sådan. Så har vi lavet en hund.